Der var fandme tomt. Og så går jeg sådan her med min pølsetommelfinger midt i skærmen. Sådan her. Og jeg er ret stille i dag, så. Og længere ned også. Det ser fandme godt ud. Og ja. Du også? Vælge. Ligner sådan et gammelt ægtepar. Ja. De boller. Lidt højere. Yes, vi har den næsten. Fedt, mand. Jeg valgte at beskrive mig selv som en, der bare sprang ud i tingene. Det kan enten være noget, du selv føler for at springe ud i, eller at du kan stå i en situation, hvor du bliver tvunget til at springe ud i ting. Hvor det vildt, alle bordene på lærerforliget kan køre op og ned. Jeg er lige flyttet for mig selv i en lille lejlighed på Nørrebro. Nogle ville sige, det var nordvest, men det er bare dem, der er ondt i røven over, at de ikke bor på Nørrebro. Og jeg går på frisøruddannelsen. Det er Sofie fra Rodeo. Goddag, du snakker med Nora Rasmussen. Hej Nora. Nora, jeg har lige fået en ansøgning herinde i vores Snittis, eller er det en uge, du skal i praktik, eller hvordan? Ja, det er en uge. Ja, hedder du stadigvæk efter et sted? Det gør jeg. Fedt. Jamen, jeg kunne rigtig godt tænke mig at have dig i praktik ude i vores salon ude på Gamle Konkevej. Ja. Ja. Ikke dårligt. Jamen, det løber helt godt. Perfekt. Hvornår du får en besked fra mig? Ej, det var spændende. Ja, det bliver spændende. Ej, hvor spændende. Nå, så er jeg der jo der. Nå, det skal næsten fejres. Hvordan gør jeg det her? Hvad har jeg? Sådan der. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Klokken er 23:15. Hjemme på Nørrebro. Jeg er fandme i snakkehumør. Noget, der er gået mig på, siden jeg flyttede hjemmefra, det vil være sådan at komme hjem, og så er der ikke nogen herhjemme. Det er sådan, det er noget, jeg har gået og savnet lidt. Jeg vil bare komme hjem og sige hej til en eller anden, for så at snakke om ens dag og whatever. Men så lige pludselig, så er der ikke nogen. Nogle gange, så tager mine venner hjem i min lejlighed, fordi jeg har givet min ven Sune nøglen. Så kommer han og sidder og spiser nachos med vennerne og ser Netflix og whatever. Uden at sige det til mig. Og så er det altså bare nice at komme hjem til vennerne sidde her i min sofa på Nørrebro, uden at fortælle mig det. I dag er vi hjemme hos Nora. Vi skal rydde op. Ja. Fedt, jeg har allerede mistet min telefon. Køb sunlolly. Masser af dem. Er vi klar, eller hvad? Er vi klar? Prøv at se det her. Boom! Og man kraver bare. Det bliver bare ved, det gør. Hvor er de støvsuger? Er den inde i skabet herovre? Det ved jeg ikke. Spurgte du lige, hvor min støvsuger er? Ja, er det støvsuger den med loften? Fuck, jeg er blød. Prøv at se den her frække fyr. Er han ikke fræk? Nej, men tænker, du har lige op. Rodet har bliver sindssygt hurtigt rodet. Altså, det er sådan, jeg kan have ryddet helt op, gjort alt rent. Gulv og toilet og vask og spejl og sådan. Og så bagefter ikke, så er det bare rodet igen. Det er fandme også krævende. Jeg er bange for ikke at kunne være præsentabel for folk, tror jeg. Hver gang jeg skal ud til et eller andet, bare skole, så fucking putter jeg sygt meget parfume på, fordi jeg er bange for at gå rundt og lugte.
oprydning. Skal vi lige se, hvor langt vi er nået? Det er virkelig en vild følelse, at de har taget sig tid til at tage hjem til mig. Wow. Ja. Ja. Det var lidt om mig. Ellers så er jeg bare glad for at have mit eget.